Jeg ejer Pet Gourmet i Hjørring. Vi fremstiller vildløg til dyr. Alle dyr. Det har en meget positiv effekt, blandt andet på dine mink. Du vil opnå en mindre dødelighed ved dine tæver. Du vil opnå et meget bedre valgresultat. Vores forsøg har vist, at man kan opnå mellem 0,2 og 0,8 valg mere per tæve, afhængig selvfølgelig af sundhedstilstanden på farmen. Valpene vil trives godt ved tæven, fordi tæven bliver bedre til at malke. Når de bliver lidt større, de skal til at spise selv, er der en vældig god ædelyst ved både valpen og tæven. Også selv om der bliver skiftet lidt foder fra fodercentralen, har vildløgn den dominans, som giver, at minken meget, meget gerne vil have fodret. Vildløg er jo ikke bare vildløg. Der er forskel af vildløg. Der er noget, der hedder vildløgsgranulat, vildløgspulver. Nogle blander vildløg i noget olie. Og du opnår ikke samme effekt. Det vildløg, som du kan få fra Pet Gourmet, er det flydende vildløg her. Det er rent vildløgssaft, der er udvindet af vildløgn. Og derfor kører vildløgn fra Pet Gourmet som førstklasse kvalitet. Der er ikke blandt andet i, så det er rent vildløg. Ved brug af Pet Gourmets vildløg vil du opnå mere silket skind til efterår. Dine små efternøle har spist så meget, så du får lidt større foderforbrug, men det resulterer i, at du vil få dem til at rykke en skindgruppe. Du vil opnå en meget positiv effekt mod lopper, positiv effekt mod fedtede valp, men ikke 100%. Du vil stadigvæk temmelig sikkert få fedtede valp, hvis du plejer at have det, men du vil få en reduktion i det. Hos Alfred Vibe i Billund, han har chinchilla, og han er meget glad for at bruge vildløg. Han har aldrig mistet sig få chinchilla, siden han kom i gang med at bruge vildløg. Og derfor, jeg der har chinchilla, er velkommen til at kontakte Alfred Vibe, hvis der er noget, de er i tvivl om. Michael Mouritsen fra Sunds. Vi har ca. 1500 minktæver og har brugt vildløg fra Pet Gourmet i 7 år, mere eller mindre hele tiden. Vi har prøvet at lade være, men har synes, at vi får en dårligere sundhedstilstand ved dyrene, og derfor bruger vi det nu i hele tiden. Vi har en god fornemmelse af, at valpene bliver stærkere i valptiden, og det giver os en styrke på farmen over for fedtet valp og diarréer i det hele taget. I vækstsæsonen har vi ikke det store døje med lopper på dyrene, når vi bruger vildløg, og vi kan tydeligt se, at vi har ingen nyresten og så videre, så vi mister ikke nær så mange dyr. I pelstid kan vi spore en del mere silkethed ved dyrene, som selvfølgelig giver os en mere pris. Og igen, der er rigtig stor og god sundhedstilstand, som vi kun kan synes er godt. Når vi bruger vildløg, så blander vi det i vanddosering på fodermaskinen, og i de perioder, hvor vi ikke skal tilsætte vand som sådan, der blander vi bare lidt mere koncentreret og så tilsætter en lille smule vand, så kører det helt fint uden problemer. Ja, det er Frederik Ring. Vi har ca. 2000 tæver og har kørt med vildløg i 4 til 5 år. Og i starten gjorde vi med det i vanddoseringen, men så var der nogle af de veterinære myndigheder, der mente, at det var ikke lovligt at køre med det der, så derefter har vi kørt med det i vanddoseringen, hvorpå så vi bruger det hele året rundt, har vist resultater, at det er det bedste. Sådan noget, når til vi har fedte valpe, at vi har nogle enkelt kuld hver år, men ellers så er der ikke nogen, og dødeligheden ved dem er meget lav. Også der er mange, der snakker om, at sådan noget, som når de får valpen, at der er mange, der er det. Vi har nogle enkelte stykker, der sætter kuldene til, men det er meget få. Og sådan noget som afføring er utrolig fast ved den i hele tiden. Blandt andet sådan noget som, når vi mister nogle, der er mange, der siger, at de mister valpe, når de lige bliver født. Vi har næsten ingen, der mister dem
på grund af, at de æder dem. Og også sådan noget som nu, afføringen er utrolig fastvendt. Vi har ikke noget, der er kommet med gule klatter eller noget. Og sådan noget som halebi og bi i hele taget i pelsen. Siden vi har rundt og brugt det traditionelle hvidløg, har vi næsten ingen, der er tilbage af den. Og sådan noget som slåskamp, det har vi heller ikke noget af. Og vores kvalitet er noget bedre, end da vi brugte det. Og så har vi i år prøvet at lagt forsøg ind med at lade være med at give nogle enkelte dage, hvor vi har pillet hvidløg. Nu det viser sig så, at den kommer frem med den resultat, at de vil slet ikke have fodret, når det er i det. Jeg mener så helt personligt, at i hvert tilfælde, man skal bruge hvidløg hele året rundt. Det er noget med, at man siger, at vi tager det fra maj måned, man tror, man kan udrede en masse der. Det kan man altså ikke. Hvis ikke man bruger et hele år, så er det min opfattelse i hvert tilfælde, at så er det ikke det værd, man regner med, at det skal være værd. Frode Nielsen har Vestergaards Pelsdyrfarm. Vi bruger hvidløg til mængden, og det vil jeg være meget glade for. Vi bruger hvidløgen i februar, marts, april, maj, juni, juli. Har vi en periode, hvor vi bruger hvidløgn, og vi synes, det har en utrolig god effekt, specielt på minkens tarmflora, og lopper ser vi faktisk heller ikke på farmen ved at bruge hvidløg. Angående fedtefald tror jeg helt sikkert, det reducerer meget med fedtefald ved at bruge hvidløg. Altså vi kan da godt have nogle kuld, det har vi, men vi har ikke de der store udsving, som man kan få på fedtefald. Med hensyn til, hvordan vi bruger det, der bruger vi det i vanddosering, og hvis vi føler, at vi har et løs mave eller et eller andet, som en yderst sjældent vi har det, så kan vi godt dosere det op, og det virker med det samme. Med hensyn til mængdens kvalitet, tror jeg også, det har en rimelig virkning. Skinnen er i hvert fald utrolig blank ved at bruge hvidløg. Silkeheden, den tror jeg helt sikkert, at hvidløgnen den er med til at give mængden. Med hensyn til, når mængden de skifter pels, så tror jeg sgu også, at det har lidt virkning på det, at mængden den er ikke aggressiv. Du får ikke den uro med halebid og slåssen, og det tror jeg helt sikkert, at der har også noget at sige der. Der kan man jo også dosere højere op der i den tid, hvor der er pelsskift, fordi der er klart, der er mængden irriterer, og det klør, og det gør. Så jeg kan varmt anbefale hvidløgn til andre avlere. Prisen på hvidløgn er 1.400 kroner plus moms for en liter. Det svarer til ca. 2 kroner 13 øre per produceret skind. Igen 0,04 valg mere per tæve skal du blot opnå. Og flere steder mellem 0,2 og 0,8 valg per tæve har de ude ved avleren. Det vil sige, at på 1000 tæver og 0,2 valg mere vil du kunne opnå omkring 40.000 i plus. Du vil få en kæmpe besparelse ved at bruge hvidløg frem for at bruge medicin. Så køb hvidløg for sundhedens skyld fra Pet Gourmet. Vi er til rådighed hver aften og dag, så du kan altid ringe til os. Efter I nu har hørt 3 minkavle om brug af hvidløg, vil jeg anbefale jer at bestille hvidløg også, hvis I vil opnå samme sundhedstilstand på jeres farm. Hvis I vil være fri for at bruge medicin, så brug hvidløg fra Pet Gourmet. Så ring i dag